Efter to år uden at kunne samles, skulle medlemmerne af Diabetesforeningen rigtig forkæles med en helt særlig optræden. I 20 eller i 2021 har det været muligt for os at gøre det. Og i forbindelse med generalforsamlingen har vi så lavet en aftale med Teater Malmstrøm, og de vil komme og synge nogle numre fra det stykke, der hedder Piaf, og det er også en, der spiller Marlene Dietrich, der kommer og synger. Jeg er selv diabetiker, diabetes 2, fik det som 45-årig, og jeg meldte mig så ind i Diabetesforeningen her i lokalforeningen i Fredericia år tilbage, og er så nu næstformand i Diabetesforeningen, og er med til at lave en masse arrangementer faktisk. Også fordi vi gerne vil have nogle ting, som også kan tiltrække vores medlemmer til at lave noget andet bevægelse osv., så vi har en masse ting på hvad hedder det, bedingen. Fredericia Diabetesforeningen har 800 medlemmer her i byen. Det er jo sådan, at vi skal have nogle ting rystet sammen, altså vi skal have folk til at tale med hinanden, og udvækste de erfaringer, man nu har haft med den sygdom, som de har, enten det nu er type 2 eller det er type 1. Altså, jeg forestiller mig også, at vi måske i år kommer i gang med nogle form for cafémøder, hvor man så kan møde ind, og så kan man udvækste og snakke med dem. Det er ikke, fordi de nødvendigvis skal snakke med os, men det giver jo lige så meget for dem at danne et netværk, som er nogen, som har det samme som dem. Ikke? Jeg vil sige, vær åben omkring det. Tag kontakt til os, hvis der er noget, de har at spørge om. Vi har en god hovedforening, som har rigtig mange gode rådgivere, som vi også anvender. Vi har også noget omkring unge klubber osv., også omkring mad og alt muligt, som vi kan hive med ind i en samtale.